Jeg kan se, at hr. Lars Aslan Rasmussen morer sig, men sagen drejer sig faktisk om en person, som var veganer, og som blev afvist i sin ansøgning til at blive schweizisk statsborger på grund af veganismens alment irriterende karakter. Det synes jeg, vi som danske politikere skulle tænke lidt over. Historisk er der jo blevet givet alt for mange statsborgerskaber til mennesker, som ikke brød sig om Danmark og ikke har gjort noget godt for landet. Og det er et brud på det princip, der egentlig altid har været gældende i grundloven, at tildeling af statsborgerskab er et politisk spørgsmål, som ikke bør håndteres administrativt og bureaukratisk. Og hvorfor kunne det princip så blive brudt? Jamen det kunne det, fordi i 1980'erne og 90'erne var der en anden fremherskende ideologi, end der er i dag. Og det er en ideologi, der kan være helt svær at forstå, når man ser på den fra 2020, men den gik jo ud på, at lande var en form for statsretslige konstruktioner og abstraktioner uden kulturel eller historisk værdi. Og derfor var det i princippet ligegyldigt, hvem der boede i landene, bare man udstyrede de personer, der boede i dem, med tilstrækkeligt mange rettigheder. Det lyder virkelig mærkeligt, når man står og forklarer det, men det var sådan, der blev tænkt over lande, nationer og statsborgerskab dengang. Men i mellemtiden så har virkeligheden jo afsløret, at ideologien ikke er andet end lige præcis en ideologi. Og det vil sige et sæt af forestillinger, som ikke er afledt af praktisk erfaring eller af sund fornuft, men som er afledt af høje idealer og mere eller mindre fornuftige idealer, som regel det sidste. Det, som erfaringen har vist, er, at statsborgerskab det bør kun tildeles meget selektivt. For hvis man ikke gør det, så begynder der en proces fuld af illegitime samfundsforandringer, og samfundsforandringer, som er uønskede for det store flertal. Og den form for uønskede samfundsforandringer, dem skal Folketinget sætte meget ind på at undgå. Og derfor er det nødvendigt, at vi genforhandler aftalen om principperne for at tildele statsborgerskab. Det skal være svært, men det skal selvfølgelig ikke være umuligt at blive dansk statsborger. Og vi skal prøve at undgå at give statsborgerskab til personer, som er modstandere af dansk kultur og den danske samfundsmodel. Altså, for at sige det kort, personer, der er modstandere af danskerne. Den slags mennesker har vi ikke brug for. Som enkeltpersoner ødelægger de hverdagen for deres omgivelser. Her kunne vi med fordel importere et princip fra Schweiz, hvor man har afvist ansøgninger om statsborgerskab med den begrundelse, at ansøgeren var generelt irriterende. Det er noget, man også kunne overveje at gøre her i Danmark. Som gruppe er personerne ikke bare generelt irriterende, de ødelægger også på langt sigt selve samfundet. Jeg kan se, at hr. Lars Aslan Rasmussen morer sig, men sagen drejer sig faktisk om en person, som var veganer, og som blev afvist i sin ansøgning til at blive schweizisk statsborger på grund af veganismens alment irriterende karakter. Det synes jeg, vi som danske politikere skulle tænke lidt over.